Hvem er det egentlig, der har fundet på, at alle elever, når de går i 0. og 1. klasse, skal følges ad i den første læseundervisning? Det er jo selvfølgelig en rigtig god idé set fra lærerens synsvinkel, fordi det er lettere at organisere. Men alle børn er jo forskellige, og alle børn har nogle forskellige udfordringer og nogle forskellige stærke sider også. Men det her med, at man skal følges ad, kan jo desværre tit også komme til at betyde, at nogen bliver hægtet af undervejs. Og det her, det siger jeg ikke som en kritik af alle de fantastiske indskolingslærere, der knokler ude i den danske grundskole, som gør et fantastisk job, men det er bare en rigtig svær opgave, både for læreren og for eleven. For det er sådan, at på dansk, der er det 97% af danske ord, der ikke staves, som de udtales. Så det vil sige, at vi har måske 3% danske ord, hvor at den måde, de bliver stavet på, og den måde, de bliver udtalt på, det faktisk er det samme. Og det gør, at læsning for danske børn bliver virkelig kompliceret. Så nogle børn bliver måske hægtet af undervejs. Det kan så selvfølgelig være forskellige årsager til. Blandt andet det, jeg siger, de måske ikke fanger det danske sprogs mærkværdigheder. Og en anden ting kan jo også godt være, at de måske bare glemmer nogle af byggeklodserne undervejs, og ikke lige har fået dem repeteret ordentligt. Men konsekvensen bliver, at der er jo mange børn, som har svært ved at læse. I Danmark siger Ordblindeforeningen, at der er 12% danskere, som er ordblinde. Og det betyder altså, at man har svært ved at koble bogstav og sproglyd sammen. Vi har jo de her nationale standardiserede ordblindetest, som mange hører om. Det der med, at man kan være i den røde kategori, man kan være i den gule kategori, og man kan være i den grønne kategori. Hvis man er i den røde kategori, så bliver man så, rubriceret som ordblind, og så kan man jo få de her forskellige støttemuligheder, blandt andet med programmer, der kan støtte en, og med Nota adgang til det her bibliotek, som kan hjælpe en undervejs i studier. Og hvis man lander i den gule kategori, så har man jo stadigvæk fonologiske vanskeligheder, ikke så omfattende som dem i rød kategori, men alligevel så meget, at det kan give nogle udfordringer, når man skal læse. Og hvis man er i den grønne kategori, så har man jo ikke nogen udfordringer. Men problemet er bare, at når vi taler om ordblindhed, så taler vi ikke om, at ja, så er du ordblind, nej, så er du ikke ordblind. Vi taler om, at det sådan er en form for skala, så man kan være meget, meget ordblind, og så kan man være måske knap så ordblind, og så kan man have fonologiske vanskeligheder i rimelig høj grad, og så måske knap så tydelige fonologiske eller omfattende fonologiske vanskeligheder, så kan man være i den grønne kategori, hvor man måske stadigvæk kæmper lidt med læsning, og man kan være i den grønne kategori, hvor man ingen problemer har. Så det er jo altså desværre sådan, og det har jeg set mange gange, at mange bliver testet lige et felt på den forkerte side, kan man sige, af den røde, af den streg, der skiller den røde og den gule kategori. Det vil sige, at de er gule, men de ligger meget tæt på den røde kategori, så de har sådan nogle ret omfattende fonologiske vanskeligheder. Og det betyder altså, at de ikke kan få den her støtte og hjælp. Så det er faktisk sådan, at den seneste PIRLS-undersøgelse, der har det vist, at op mod 25% af danske børn har svært ved at finde oplysninger i enkelte tekster. Så der er altså en stor gruppe af børn og unge derude, som har svært ved at læse. Så håbet med læsemålet for mig er jo, at jeg kunne godt tænke mig at hjælpe nogle af dem, både dem, der måske er ordblinde, og også dem, der har fonologiske vanskeligheder med at blive sikre og trygge i deres læsning. Så jeg vil bare sige tak, fordi I havde lyst til at se den her lille film og lytte med.